was in a tunnel and couldn't see the light. And whenever I'd look up, I couldn't see the sky. Sometimes when I'm standing, it seems like I didn't walk for miles. And my heart could be crying, dead in the middle of a smile. But then I climbed the hills and saw the mountains. I hollered help 'cause I was lost. Then I felt the strong wind. Heard a small voice saying the storm is over. Storm is over now. Linda Christensen blev indlagt på den lukkede afdeling. I begyndelsen fik hun elektroshock og en fast vagt, der skulle forhindre hende i at begå selvmord. Først var hun indlagt i 4 måneder, senere et år, hvor medicin og samtalebehandlinger hjalp hende til at få det bedre. Men det var også her, den glæde, hun engang havde haft ved at tegne, blev vækket til live. Så kan jeg huske, at nede på den lukkede, der var en kontaktperson, som nærmest slev mig op til bordet, hvor de sad og lavede nogle kreative ting. Jeg anede ikke, hvad jeg skulle lave, eller om jeg skulle lave noget, eller hvad. Jeg kunne slet ikke lige finde ud af det. Men enden af det blev, at jeg fik lavet en akvarel. Jeg fandt et billede i en bog, og så valgte det af. Og det var så første gang, jeg oplevede den der flugt med at. Men jeg glemte jo helt alt omkring mig. Jeg glemte helt selvmordsgange. Jeg glemte helt og lysten til at skrive. Alt det, jeg ikke kunne holde ud. Jeg glemte helt selv at ryge. Og var bare fuldt ud optaget af det, så jeg tror, det var der omkring, jeg startede. Somehow my beginning stepped right in. Then faith became my friend. And now I can dig in on the voices of a wind. When it's saying, storm is over. Storm is over now. And I can see the sunshine. Set me free.